Velkommen til den video om auktioner, som er den næste del af kurset. Vi kommer til at have 3 forelæsninger om. Vi starter med en introduktion af emnet. Vi er som bekendt i den 3. del af kurset, så det er statiske modeller med inkomplet information, vi arbejder med. Og auktionsspillene er de primære, vi skal kigge på i den her del af kurset. Det, som vi kommer til at lære i løbet af det her sæt af slides, er, at vi kommer til at se på second price auktionen. Og det er en, hvor det er nemt at finde ligevægten, fordi det er en dominant strategi blot at byde sin valuering. Så skal vi kigge på first price seal bid auktionen, og den kommer vi til at have flere måder at verificere på. Der er så at sige den hårde vej, hvor vi bare får udtrykt løsningen som et komplekst matematisk udtryk, men som vi måske kan angribe numerisk. Så er der en gæt og verificer vej, hvor vi gætter en løsning og tjekker, om den er korrekt. Det er det her, jeg bliver ved med at sige med, at Nash-ligevægte kan være svære at finde, men nemme at tjekke. Og til sidst, det er så ikke i dag, der kommer vi til at finde en løsning til at løse auktionen på ved hjælp af provenu-ækvivalens. Så i de her slides, der er det altså kun de første 2 metoder, vi kommer til at tale om. Og gætte- og verificer-metoden, den gælder kun for den uniforme fordeling, mens den hårde vej, den numeriske kvadraturbaserede metode, gælder for alle. Og så kommer vi til at snakke en lille smule om andre formater, men ikke så meget i dag. Men det kommer I til at lære om her med auktionerne. Alright. For lige at starte det hele, så du skal ikke udfylde noget på Socrative her, men for bare at begynde at tænke i, hvad det er, vi skal arbejde på her, så kan du prøve at forestille dig en setting, hvor staten skal sælge en obligation på 1 million kroner, eller en ejendom for 1 million kroner, eller at der er en eller anden agent, eller en eller anden sælger, som vil have dig til at sælge på vegne af sig for 1 million kroner. Men lad os tænke på en obligation. Der opstår en krise, som gør, at den skal sælges hurtigt, så du ringer til din yndlingskunde, som er villig til at købe for V% af prisen. Hvis du så hvis du byder B% af prisen, så får du lov at beholde det overskud, som er V minus B, ud af 1 million kroner. Og så forestil dig, at du går ind på random.org og trækker tilfældigt uniformt V. Det kan være, at man får 0,6 for eksempel. En uniform trækning mellem 0 og 1. Og du ved, der er andre bydere, som også trækker herinde. Hvor meget skal du byde? Din kunde er villig til at købe for V% af prisen. Hvor meget skal du byde ud af det? Du får lov at hvis nu du byder for eksempel 0,5, og du byder 50% af prisen, din kunde er villig til at betale 60%, så får du lov til at beholde 10% af 1 million kroner. Så det er klart, at du skal ligesom give noget plads, så dit bud kommer ned under, hvad valueringen er. Men hvor langt ned? Hvis du nu sætter den til, at du byder 10%, så vil du potentielt kunne få 50% af 1 million kroner. Men hvis der er mange andre, som byder, så er der måske højst sandsynlighed for, at nogle andre har fået endnu mere, end du har i deres valuering fra deres kunde, så er det måske usandsynligt, at du vinder. Omvendt, hvis du nu byder 0,59, så er der væsentligt højere sandsynlighed for, at du vinder. Men du får så også kun 0,6 minus 0,59, det vil sige en ret lille del, 1% af den 1 million kroner. Så hvordan skal du balancere det her trade-off? Du kan lige pause videoen og tænke over det. Okay, helt generelt, så kan du forestille dig et diagram med V på x-aksen og bud B af V på y-aksen. Og spørgsmålet, vi stiller i denne forelæsning er altså, hvad kan vi sige om funktionen B af V? Hvor skal den starte henne? Er den stigende eller faldende? Skal den være monoton? Og hvilke kurver vil det være naturligt at sammenligne sig med? Altså, valueringer generelt tænker vi på i auktionssituationer som noget, hvor et gode har en værdi.
Og værdier, de er ikke negative. Så V, det er noget, der bor på den positive reelle akse. Så V er større end eller lige med 0. Og hvis du så har trukket en eller anden valuering V, hvor meget skal du så byde? Forestil dig den kurve. Du kan lige pause, og så forestille dig, hvordan det vil se ud, eller tegne det ved siden af. Og her kommer der så en graf af det. Her kan vi se nogle forskellige eksempler på kurver. Så vi kan se den stiplede linje her. Her er det bare tegnet over 0 til 1, så valueringer fra 0 til 1, det kan vi tænke på som fra 0 til 100% af godets værdi, hvis vi er i gang med at byde på noget, der har en eller anden konkret anker af en værdi. Og spørgsmålet er, hvor meget skal vi så byde, givet hvad vores valuering er. Og der kan man starte med at sige, den funktion, som altså er den stiplede linje, der byder vi V. B er lige med V, så det vil sige, der byder vi hele vores valuering. Hvis vi byder vores valuering, så kalder man det, at vi afslører sandfærdigt, hvad vores valuering er. Så hvis vi får opsat en auktionsformat, som lykkes med at få byderne til at byde deres valuering, så siger vi, at det er truth-telling, at man afslører sin sande valuering. I nogle formater, hvis det for eksempel er first price sealed bid, hvor man ender med at skulle betale ens bud, der kan det være et super dårlig idé at byde hele sin valuering, for så er der jo ikke noget overskud tilbage. Hvis man så vinder, så har man ikke tjent noget. Så derfor, den linje, den grå linje, der er fuldt optrukket her, som går over, den hedder overbud her. Fordi der byder vi mere end vores valuering. Og det vil vi generelt udelukke. Så generelt, så er det åndssvagt, hvis B den går over V. Så den skal ligge mellem 0 og V. Ikke? Vi skal heller ikke byde. Vi kunne måske byde noget negativt og håbe på at vinde. Det er i mange formater, vil man gøre det ulovligt at byde negativt. Der skal det være svagt positiv bud. Ikke? Så vil det være noget, der ligger inde mellem 0 og 45 graders linjen. Så er der sådan nogle spørgsmål om, hvorvidt vi vil forvente, at budfunktionen skal være kontinuerlig V. Om den skal være monoton i V. Kunne man forestille sig, at man har en højere og højere valuering, og så pludselig begynder man at byde lavere? Det vil være lidt weird at forestille sig. Og så er der endelig spørgsmål om konveksitet og konkavitet. Du kan lige tænke over, hvad du forestiller dig. Helt generelt kan man sige, at monotonicitet, det er noget, vi generelt vil forvente, der kommer en fornuftig budfunktion. Ikke? Så hvis vi tænker på eksempler fra før, hvor man forestiller sig situationen, hvor ens byder er villig til at betale 0,6 versus 0,7, så kommer vi til, hvis vi giver det samme bud, for eksempel 0,5, så tjener vi entydigt mere på det, hvis vi har trukket en højere valuering. Men hvis alle de andre, der er med, hvis alle de andre bud, hvis vi låser dem fast og forestiller os det, og vi så uafhængigt af, hvad alle de andre har trukket, har en højere valuering, så vil det ikke give mening at have et lavere bud, fordi sandsynligheden for at vinde er jo nok omtrent det samme, men vi tjener nu pludselig mere på at vinde. Så hvis vores bud skal på en eller anden forstand balancere trade-offet mellem, hvad er sandsynligheden for at vinde, og hvor meget tjener vi, når vi vinder, jamen så er det kun den ene af de to, der er påvirket, nemlig hvor meget tjener vi, når vi vinder, ikke sandsynligheden for at vinde. Så når kun den ene af marginal benefit og marginal cost er påvirket, så vil det være lidt mærkeligt, hvis vi pludselig får mere ud af at vinde her, og vi så pludselig begynder at byde lavere. Vi byder jo lavere for at øge sandsynligheden for at vinde. Så generelt vil vi antage monotonicitet. Men hvorvidt kurven skal være lineær som den blå, konveks som den orange, eller konkav som den røde, det er svært at sige. Det afhænger noget af, hvad for nogle valueringer man forventer, hvad for nogle strategier man forventer. Og den blå vil vi vise, at hvis det er sådan, at V er uniformt trukket, og alle byderne trækker for den uniforme fordeling. Hvis der så er 2, så vil den blå kurve, det vil være ligevægtsstrategien, altså den bayesianske Nash-ligevægt. Alright. Det var den første video, så går vi videre til den næste.